Det er Alex. Velkommen tilbage til All The Mods 8. Siden sidste gang har jeg spillet lidt. Lad os lige tage de her ting på igen. Mine night vision goggles. Jeg har lavet en lille gang herned, så jeg kan komme ned til det her område. Hov, hej med dig. Og udvide det en lille smule. Nej, de skal være der. Jeg har den der spawner, vi har hernede, der har haft Enderman til at spawne så længe, og jeg er AFK'et så meget, at de har simpelthen hugget så mange blokke i nærheden. Masser af min græs og sådan noget. Og selvom jeg har den der, der gør, at de teleporterer væk, så gør de det alligevel en gang imellem, og jeg ved ikke hvorfor. Så nu har jeg taget den ud derindefra. Lige nu har jeg en Vindicator spawner, som jeg fandt på et piratskib. Hvis vi finder et skib mere, så skal jeg vise, hvor den er henne. Og så har jeg to Blaze spawners derinde. Og den ene Vindicator spawner der, den har jeg opgraderet. Hvis vi kigger her, går lige lidt herover, så det ikke larmer så meget. Hvis vi går herind på Apotheosis og tager en spawner her, så kan vi se, at vi kan putte forskellige ting på spawneren. Og det jeg gjorde, det er bare, at jeg gav den masser af sukker, halvanden stak cirka. Og så gav jeg den alle de uger, den vil have, og det var også cirka halvanden stak. Så nu spawner de stort set øjeblikkeligt. Hvis vi kigger på Vindicators derinde, de spawner stort set øjeblikkeligt efter, de er spawnet. Så kommer de igen. Der er to Blaze spawner derinde. Man ser dem næsten ikke, fordi der spawner så mange Vindicators. Så du kan skrue op for, hvor ofte en spawner skal spawne ved hjælp af de her ting her. Og med den her Vindicator spawner, så får jeg simpelthen så mange af de her emeralds. Jeg har så mange af dem, jeg flyder over. Det her har jeg også ryddet op i. Jeg fandt ud af, at man kunne lave det, der hedder et... Vi har det her linking tool til at linke den der storage controller til alle de her drawers herovre. Men jeg fandt ud af, at man kan også lave den her, som er en configuration tool. Og med den kan jeg låse og unlock. Hvis jeg kigger her, så kan man skifte imellem ting her. Locking mode. Og der kan jeg låse. Du kan se, der en lille lås deroppe. Der kan man låse og låse op på alle de her. Og hvis jeg gør det på den her over, så gør det for alle sammen. Nu er alle låsene væk. Og går her og gør det igen. Så er alle sammen låst igen. Og så har jeg så puttet kul i alle de kister, som jeg ikke... Altså, så jeg kun har én kiste til hver, fordi jeg havde alle sammen og fyldt med alt muligt skrammel. Så det har jeg fået ryddet lidt op i, og så har jeg så opgraderet nogle af kisterne, så de kan have flere ting. Det er den der. Den kan have 16.000 ting. Hvis du højklikker på kanten af boksen, så kan du se, at der kan være 16.400, og der er 6.500 af de her knogler herinde. Og så videre, og så videre. Se den her. Prøv at se, hvor hurtigt de kommer ind. Jeg ved ikke, om man kan se det herinde. 37.100 er der her i nu. 37.200. Hvor lang tid gør der, for vi får 100 emeralds? Og først så samler jeg XP'en op lige nu. Okay, der er bare 100 emeralds. Hvad var det, 8 sekunder eller sådan noget? Jeg har den her magnet her, har jeg opgraderet fra den almindelige magnet. I kan huske, den her har jeg haft i lang tid. Hvis du opgraderer den, så kan du shift højklik på den, og så kan du ændre afstanden, den skal suge ting til. Og lige nu, der suger den experience op, men den lærer tingene være, så de bliver derinde. Men alt den experience, der bliver genereret derinde, den samler jeg op, og I kan se ned på min hotbar, jeg får bare mere og mere. Så det er rigtig fedt. Hernede kan jeg så lige gå ned og aflevere det her XP. Boop, nu har vi 152 levels derinde, det er fedt. Hov. Oh, ja, det er ikke så godt, så kommer jeg aldrig op igen. Lad os lige flytte den der. Hvorfor kan jeg ikke? Det var underligt. Nå, ja, jeg har spawnet nogle villagers, bare så der er lidt liv her, så de tuller lidt rundt og gør deres ting. Så, men sidste gang, der nakker vi dragen, så lad os prøve at gå ud og se, om vi kan finde det sted. Vi har her... jeg har lavet det der configuration tool, så får jeg lige ind. En gave, den putter vi bare ind i vores ME-system. Det er før, eller refined storage. Se, jeg har allerede 147.000 items derinde, så vi skal snart have lavet auto-crafting, så vi kan lave noget mere storage. Men for nu skal vi til Getting Started 2, og der skal vi ud og finde Unobtainium, og det finder vi i End Highland Biomes. Okay, så det skal vi ud og finde End Highland Biomes, så vi skal lige have nogle Ender Pearls med. Så jeg har nogle derinde, der vi tager bare en stak med. Sådan. Og så tager vi til End Portal Room. Måske. Spawn. Klik. Gør. Tak. Okay, og så løber vi herind. Boop. Og så skal vi se at finde den der portal ting. Jeg har nakket dragen to gange. Fordi det var en del af en quest, at du skulle spawne den igen og så nakke den igen. Så det har jeg gjort. Så lad os prøve at se her. Nu kan vi svæve, så er det lidt nemmere at ramme. Boop. Hov, jeg er allerede ramt ved siden af. Godt klar. Lykkes det? Hallo? Waiting for server. Okay.
så venter vi lige. Fordi nogle gange, når den skal generere et nyt område, så tager det lidt tid. Der kom det. Jeg fik et lille chok. Okay. Så er vi her, og vi var herovre før. Og med den der, vi teleporterede igennem der, så blev jeg så røget herud. Og der var åbenbart en boss herude et eller andet sted. Deroppe. Hvad er han for en boss? Han er en... Nu, ham skal vi ikke have noget med at gøre. Ja, han er en af de der flyvende bosser. Okay, nu skal vi finde det, der hedder End Highlands. Og forløbig, hvis I kigger her, så kan I se, hvilken biome vi er i. Vi er The End. Men jeg har lavet det her værktøj. Kan I huske det? Det hedder Nature's Compass. Jeg klikker ud i luften med det, og så siger Search Highlands. End Highlands i The End her, okay? Der er Twilight Highlands og Polar Highlands, Blue Skies og Twilight Forest, men det her, det er Minecraft End. Så siger vi Search. Og så siger den, vi skal... Hvilken vej? Vi kigger ned på kompasset. Den er lidt usikker, den her vej. Okay, vi skal også finde et skib. Og de bliver ved med at spawne de her bosser her, så det er fint nok. Lad os prøve at se, hvad står der? 200 blokke. Så det her, det skulle være End Highlands herovre et eller andet sted. Det er nok det her. Ja, nu kan I se her, der står End Highlands lige der. Okay. Her skal vi så finde det her, der hedder Unobtainium. Og det er typisk ikke ret svært at finde, faktisk. Det spawner tit tæt på overfladen. Så jeg tror bare, vi skal i gang med at mine her. Så længe vi er i End Highlands, så er det fint nok. Så prøver bare at mine lidt. Så vi kan finde noget af det. Det er gerne over det hele, når du er herude. Det er den, der er nemmest at finde af alle de her tre, når du først finder den rigtige biome. Fordi lige snart du får en af dem, så kan du lave kompasset, eller den der drik, site. Og så kan du lynhurtigt finde en hel masse mere. Men jeg miner lige lidt her, og så om vi kan finde noget af det. Det burde ikke tage lang tid. Jeg er tilbage lige om lidt. Okay, så var jeg heldig at finde en. De er nemme at genkende, når du finder en. Lige her, Unobtainium Ore. Og jeg skal lige af med det her. Sorry, gør lige sådan her, og så... Den der ned på hotbaren, og så væk mere. Ctrl-Q, Ctrl-Q, til det alle sammen er væk. Okay, så vi får nogle af de her. Det går nok. Vi skal have Fortune, vi skal ikke have Silk Touch. Hvad så mange får? Okay, vi fik 4. Det var cool. Så skal vi have en af de her gutter her. Sådan. Og så stiller jeg bare den her et eller andet sted. Skal vi prøve at se, lige snart vi får den der site der, hvor nemt det er. End Highlands, og så kan vi tage Home. Sådan. Og så kan vi tage vores hammer der. Og så lave dem her om. Hup. Og så skal vi koge dem. Sådan. Og så skal jeg se. Vi skal lave den der potion. Hvordan er det nu, jeg gør det? Det er en under... Den der site. On... Up... Site. Og lige for at finde den her ind. Den her skal vi lige finde ud af, hvordan vi laver. Sådan der, okay. Så laver vi en af dem. Så koger vi den. Og så skal vi bruge den i dem her. Og jeg har allerede mundane potions herinde, så vi putter den her ind. Og så kører den lige det der igennem. Lad os se, hvad fik vi af quests. Vi fik faktisk noget Unobtainium site, okay? Og vi har været i Remote Gateway, vi hoppede igennem. Oh. Sådan. Og vi har ikke fundet vinger endnu. Hvad med All the Modium? Der ser den, vi har fundet den der. Ja, tak. Og så får vi lidt mere her. Sådan, så skal vi lave den der lidt senere. Men nu har vi fundet noget flere af de her ting her. Boop. Min den. Sådan. Lav alle dem der om. Så vi har 5 mere, så kan vi koge dem. Derind med jer. Hvad er det her? Vampire Glove. Hvorfor har jeg ikke den på? Hvorfor har den taget alle mine ting af? Bort neck. Hvad er det her? Necklace. Jeg vil hellere have... Fortune. Nice. Og hands. Hvad har jeg på mine hands? Det kan ikke se, jeg har noget. Det kan være, jeg har noget hernede. Jo, jeg har en forvejen. Jeg tror, det er nogen... det er de her... hvad hedder de? Det var mine belønninger. Det var det, jeg fik. Okay. Så på den der, og den der havde i forvejen. Vi fik en de der side. Det er fint. Vi kan lige lægge dem der væk. Og vi fik en speed upgrade. Okay.
Lad os se, nu har vi 17 af dem her. Okay, og så kan vi tage de her tre. Og så kan vi lave den der. Okay, og så skal jeg se, om jeg har en book med unbreaking herinde. Det har jeg. Jeg har en med mending. Nå, men det kan jeg gøre senere. Nu kan vi lige prøve at tage tilbage derud til End Highlands. Så kan vi slå den her til. Bing. Og så skal I prøve så her lige om lidt. Prøv at flyve lidt op. Så burde... Ah, okay, flyve ind i et træ. Du går... Hold op! Okay, End Highlands. Er vi stadigvæk End Highlands? Yes. Prøv så her. Der er nogen lige her. Tak. Jeg skal lige have... Den her slå til igen. Og så den der tilbage. Og så havde vi nogen her. Det er derfor, jeg tager så lang tid at finde dem. Lige snart du finder den rigtige biome, så skal du bare lige grave lidt. Grav i overfladen. Jeg gravede for langt ned. Det tog mig lidt længere tid. Men grav i overfladen. Hov, jeg har faktisk været forbi nogen her. Det er godt klaret, Alex. Men på den her måde er de faktisk rigtig nemme at se. Så længe du finder den rigtige biome, og du kommer ud med den her site her, så er det simpelthen over det hele. Og det plejer ikke at tage lang tid at få en stak af det, og så få løst nogle af de der quests der. Så jeg vil lige lede lidt videre herinde. Og jeg skal også huske at have nogle af de her, de her blomster. Hvis vi kan nogle af dem. Tror jeg nok. Sådan. Og så den der. Fik vi sådan nogle blomster? Ja, vi fik flere blomster. Okay, jeg leder videre. Jeg har fundet en masse nu. Hvad har vi her? Ja. 3,5 stak. 10 minutter. Max. Der er sådan nogle, mineshafts her. Hvad er det her? En endermite. Hvad i alverden skal du bruge en endermite spawner til? Det ved jeg ikke. Men, hej. Dropper endermites noget som helst? Jeg tror ikke, de dropper noget, når de dør. Nå, men der er sådan nogle herinde, jeg ved ikke. Jeg er gået lidt rundt, men der er ikke rigtig noget spændende derinde, så. Vi skal se, om vi kan finde en end city. Jeg synes, jeg så en på mit map. Jeg tror, der er en hernede. Der er også det her underlige skib herover. Og der er en masse spawnere herinde. De er også i oververden, dem her. Men der er gerne nogle spawnere her på vingerne. Hvor er de henne? Der. Og de spawnere... de spawnere de her phantoms med de her folk på ryggen. De er rigtig irriterende. Ej, lad være, gå væk. Jeg vil bare have spawneren væk. Jeg ved ikke, hvad det her er for en spawner. Jeg tager den bare lige, så holder de i hvert fald op med at spawne. Hvor den var herhen? Au, lad være. Sådan. Og der er en masse, der er godt loot herinde. Så det kan godt betale sig at komme her. Nej, jeg er ikke dig. Sådan. Lad være. Der er nogen efter mig. Hvem? Der er en sur enderman eller andet. Og ham der også. Okay, er der nogle gode ting herinde? Ja, se, der er diamanter og alle mulige gode ting. Okay, det må vi komme tilbage til. Jeg synes, jeg så en end city her. Der er lidt et skib. Fedt. Og jeg slæber rundt på en masse ting her, det er godt nok. Lige lande her. Tag sådan her. Sådan. Er der nogle af de her ting, vi kan skille os af med? Lad os lige prøve at se. Det der er ligegyldigt, det der er ligegyldigt. Væk. Ja, det er ligegyldigt. Og Noptanian, den skal vi beholde væk. 46%, jeg er ligeglad med. Den der, væk. Godt. Lad os se, hvad vi har hernede. Vi skal ned og have vingerne i hvert fald. Vi skal også lige huske at have det her ude. Godt, vi kan flyve. Jeg har været ud over kanten. Sådan. Så væk med det, og så se, hvad vi har hernede. Der har vi normalt bare det, der plejer at være vanilla. Og så flyver vi. Okay, godt nok. Lad os få dem der. Det er en quest. Og det her inde i de her, der er rigtig, rigtig gode ting. Så lad os lige tage nogle af de her ting, der er herinde. Væk med de her ting. Sådan. Sæt de der ting, vi ikke skal have. Hvad har vi herinde? Vi har nogle... Jeg ser de lilla items, den her. Prøv lige at se alle de gode ting, der er på den. Og en blå... En orange, og en orange mere, et par diamanter. Build a small hut, okay, det har vi så ikke brug for. Er der ellers noget her? Artifacts, det er rigtigt, der er artifacts i de her kister her.
Okay, cool. Og hvad med den anden? Der har vi en Totem of Void. Okay, så hvis vi falder i Void, så sker der ikke noget. Og Feral Claws, dem tror jeg nok, jeg har i forvejen. Og en kniv, bare en jernkniv. Hvad har vi ellers? Der er nogle blå nogen her. Dem der, det kan du sætte på en spawner, så spawner den hele tiden. En Ender Staff. Uses Ender Pearls to let the player teleport around. Okay, det ved jeg ikke hvad. Det kan vi prøve. Prøv at bruge den herude. Det kan være, at vi skal fodre den med Ender Pearls. Hvem ved? Prøv at se, om vi kan skyde herover. Hvad skal vi skyde derovre? Prøv lige vent. Ah, okay, nu spiste den mine Ender Pearls. Jeg havde mit inventory. Jeg ramte ved siden af. Gør ikke noget. Inde i de her steder, hvor der er de gode kister, der kan du også finde noget rigtig godt loot i de her... De her rum her. Okay, dem her. Der plejer også at være nogle gode ting. Der er en mere af dem der. Og en netherite. En orange netherite. 15-25 armor, det er helt vildt. 15-25 armor, hvad har den her? Den har to armor. Ja. Så du kan finde nogle rigtig gode items her. Lad os komme ud herfra igen. Så vi kan finde ud af det. Sådan. Og nu svæver jeg. Det gør ikke noget. Lad os lige tage home, så kan vi svæve hjem. Sådan, og så lad os se, om vi fik løst nogle quests. Der var et eller andet her. Ja, vi skulle finde dem der. Og så vil den her også til at lave en angel ring her. Og for at lave angel ring, der skal vi have... det ved jeg faktisk ikke. Jeg skal lige tømme min taske, så prøver vi at se, hvad den der angel ring der, den kræver. Nå, vi kan lave den første ring, den herinde. Diamant, netherite, vibranium, olimodium og unobtainium. Og så vores elytra. Men for at lave den næste her, skal vi have to netherstars. Det kan vi nok godt skaffe. Men vi skal have to mere af de her furnaces. Og det vil sige, at jeg skal bruge 8 blokke af det her olimodium. Og det har jeg simpelthen ikke. Jeg har 3, hvis jeg skal skaffe mig mere olimodium. Det må jeg gøre på et andet tidspunkt. Det er også det er noget af det sværeste at skaffe. Det er det, der er Deep Dark, hvor der er wardens over det hele. Jeg fandt sådan en bog her. Efficiency. Og jeg har i forvejen efficiency 6 på den her. Men med de her tomes, der kan du blive ved med at putte dem på. Så nu har den efficiency 7 og fortune 4. Så den er rigtig hurtig nu. Det er rigtig godt. Vi har nogle quests hernede, hvor vi skal lave de her seeds her. Og vi har et helt område herovre, der hedder Mystical Agriculture. Hvor den gerne vil have os til at lave nogle specielle seeds her. Det er det tier 1. Der er stone, wood, dirt, water, air, ice, fire osv. Der er mange af dem her, der er rigtig gode. Og de vokser på samme måde som dem her. Jeg ser der bare sådan nogle potter her. Der er ingen grund til at lave sådan en maskine, der høster dem og sådan noget. Vi kan bare putte dem i de her potter. Så det vil jeg gøre. Jeg fandt på øvrigt sådan en... jeg hopper på højt. Kom igen. Jeg fandt sådan en lille pære fertility, og det er den godt, at for ting i nærheden til at vokse meget hurtigere. Og så fik jeg min første, wither boss til, og jeg tog nogle æg med, så den nakkede en kylling, og så fik jeg en af de her wither roses her. Og den har jeg så plantet her i, og så prøvede jeg at sætte den der ved siden af, for at se om det går hurtigere, men det tror jeg ikke, det gør. Fordi de vokser ikke særlig hurtigt. Okay, men for at vi kan lave de her seeds her, så skal vi bruge noget, der hedder Infusion Altar, det skal vi starte med at lave. Sådan, og så skal vi have 8 af de her pedestals her. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Sådan. Det havde vi også en quest til. Hvor er det henne? Nå, jeg lavede forresten den der sidste furnace. Og nu får vi en rainbow coal, den er ret cool. Okay, hvad fik vi ellers? Jeg synes, der var et eller andet. Mystical Agriculture. Nej, okay. Den her rainbow coal, den holder for evigt, hvis du putter den i almindelig ovn, så holder den ikke for evigt, men ufatteligt lang tid. Og en advanced pipe upgrade. Okay. Så lad os finde et sted til de her to. Jeg tænker, der er lidt plads lige her. Vi skal have lavet alt det her om på et tidspunkt, men for nu bor vi her, indtil jeg har lyst til at bygge et eller andet. Forløbig så bor jeg bare sådan græsplæne hule-agtige ting. Men fortæller dig endda, hvor de skal være henne, okay? Nu har vi sat dem op, så kan vi lave et die seed her. Lad os prøve at se, om vi kan gøre det. Så vi siger G, og vi tager den her og klikker hernede, så kan vi se, hvad vi mangler. Vi mangler de her die agglomeration her. Der skal vi have
Cyan. Har vi en eller anden måde at lave cyan på? Det har vi. Nej, det havde vi ikke. Har noget kaktus. Eller så har vi det her, og jeg skal lige bruge noget grønt, nemlig. Der, en stak af det. Prøv at sætte den her nye ovn her. Er I klar? Boop. Den tager en stakker af gangen. Så ja, det går rigtig rimelig hurtigt. Så vi skulle have cyan der. Det kan vi gøre der nu. Så vi skal bruge 8 eller sådan noget. Og så skal vi bruge lime. Det kan vi også. Og vi har ikke nogen bone. Det er flot. Og det er netop for at undgå det her. Fordi det vi kan gøre fremover med det her, det er, at vi kan de her dye seeds, der kan vi vælge, hvilken dye vi vil have. Altså hvilken farve dye vi vil have. Så det er rigtig cool. Orange kunne vi lave. Kunne vi ikke lave orange? Eller var det ikke den, jeg var i gang med? Hvad var det, jeg var i gang med? Den der. Og vi mangler... Nå, det var lime, vi skulle lave. Okay. 1, 2, 3... Nå, lave nogle stykker af den. Og så skulle vi lave... Den sidste var orange. Det er bare... Har jeg ikke noget gul? Har jeg ikke noget, der kan lave gul? Den har jeg åbenbart ikke. Har jeg nogle flower? Nej. Hvad hedder de? De hedder Dandy... Nej, der. Okay, godt. De hedder Dandelion. Så kan vi lave noget gul. Og har vi noget red? Ja, det har vi masser af. Godt. Sådan. Lad os lave nogle stykker af dem. Og endelig kan vi lave de her. Dem skal vi lave 4. 1, 2, 3, 4. Og så skal vi have Prosperity Shards. Det er almindelige seeds med de her rundt om. Dem skal vi bruge en masse af. Jeg lavede 64. Det er fint. Og så kan vi lave den her. Og vi skal ikke lave den herinde, men når du klikker herinde, så får du alle ressourcerne. Det vil så gøre, at vi skal lige have en lever. Sådan. Så går du over til dem her, du har lavet. Og så, jeg stiller mig bare om på den her, som normalt. Og så nord, syd, øst, vestjørneren, der skal du altid have essence. Og så i skrot, i skroområdet, der skal du have den specielle item, der laver dit seed. Og i midten skal du have dit den der, og så skal den have en et energy pulse, et redstone signal, og så laver den så den her seed her. Tada! Dye seed. Og den kan vi så, har jeg en det har jeg virkelig ikke, det kan vi da lave. Mhm. 64 af dem, det var fint nok. Og så skal vi have et par stykker 64, ja 64 hoppers, det er godt nok. Og så kan vi lave dem her. Hvor mange af dem kan vi lave? 61. Okay. Så skal vi have... Skal vi stille den her på. Boop. Og lad os så se. Hvis jeg trykker U på den her, så kan I se, hvad der skal være nedenunder. Der skal være farmland, og det skal være minimum det samme tier, som det seedet er. Så der er farmland 1. Det kan jeg ikke putte nedenunder, fordi det er en tier 2 crop. Og for at lave farmland, det er nemt nok. Så laver vi bare farmland. Og så tager vi tier 1. Og så betaler den her, hvad du skal bruge. Og så skal vi have en hoe. Hoe. Kun et E. Sådan. Og så får vi en farmland tier 1 her. Så kan vi få den der ind i, og den der ind i nu. Eller hvad? Nå, det er jo tier 1. Jeg har lige fortalt jer, hvad I ikke skal gøre, og så gør jeg det selv. Tier 2. Sådan. Hvor er min hoe? Jeg har lige sagt det. Jeg er en hat. Kom ud her, ven. Sådan. Og så ind med den og den, og så begynder de at vokse. Fedt nok. Og det vil jeg så gøre med en masse af de her seeds her, fordi der er mange gode ting, vi kan få. Der er også noget, der hedder Time in a Bottle, der er vi kan lave den nu. En bottle, den er lige der. Lad os prøve at se, vi burde have tingene til at lave den her nu, den er rigtig fed. Lad os se, hvis vi tager A på den, og så kan vi putte den herover. Så mangler vi kun de her to ting her, og det er grunden til, at vi gør det, at vi skal lave dem her. Der skal jeg bruge en tier 3 speed augment for at lave den her. Der skal jeg bruge to speed 3 tier augments for at lave den her time in a bottle. De andre ting her, det er almindelige ting, og den her er, ja, det er bare, jeg fandt den her, tror jeg nok. Men ellers er det bare honeycombs, clocks, og den her i midten her, det er, ja, I kan se her, det er ikke så svært at lave. Men dem her, dem skal vi lave på det her infusion crafting nemlig. Og der skal jeg lave to af dem her, og for at lave det, så skal jeg lave to af dem her, to af dem her, og to af dem her. Okay? Og hele vejen op. Og når vi så får den, så får vi den her time in a bottle. Men det tager noget tid, og det vil jeg ikke sidde og råde med nu. Så ja, en sidste ting, jeg vil vise jer, inden jeg smutter, det
det er den her måde, hvormed jeg får masser af for eksempel netherite. Så hvis vi tager sådan en der, og sådan en her, og så vi tager til nether. Rip. Undskyld min knæ, det var min kæbe. Der spawner altid monster her. Okay, så vi stiller den et sted, jeg ikke tror, jeg har været. Det er sådan set ligegyldigt, hvor vi stiller den her. Stiller den lige her. Bop. Går vi herind, så ser vi config. Nyt filter. Så ser tag, og så skriver jeg ancient underscore debris save. Er det noget med, at jeg skal have en stjerne bagefter? Nope. Så skal den være foran. Kan jeg lige få lov her? Stjerne, save. Ja, se. Og nu kan den huske ancient debris. Og den viser endda heroppe, hvad der den leder efter. Sådan der. Så ser vi radius, det ser vi 32, det er max. Minimum 0 og max det er 120, fordi det kan være i hele nether, også selvom den siger, at det kun er nede i Y15. Det er ikke rigtigt, det er nogle gange også oppe i taget. Så ser vi bare start, og nu bruger den alt strømmen her, okay? Så kan jeg tror bare, jeg smider et batteri ind i, fordi så skal jeg ikke sætte det her op hver gang. Sådan. Men den har så fundet to her i nærheden, den skal mine. Okay? Og så når det er færdig med det, sådan, så samler vi den her op. Så flyver jeg herover. Stiller den her, tryk start, så finder den 12. Og det her speed upgrades, den skal bruge, tror jeg nok. Hvor mange har vi af dem herinde? Mange har vi ikke nogen? Det kan være, det er den forkerte. Jeg har to af de her maskiner her. Den anden, den er opgraderet mere. Det er den her. Okay. Ja, den miner stadigvæk. Lad os prøve at se, hvad den her den har. Har den nogle upgrades? Ja, det har den. Den har 2 speed upgrades og 8 efficiency upgrade. Og her kan vi gøre det samme med at sige, slå det der filter fra dig til års, for det er det, vi ikke er interesseret i. Minimum 0, max 120. Radius, new filter, tag, stjerne, ancient, debris, save. Okay. Blev det rigtigt? Det over. Okay, den skal vi have. Ancient debris, den er rigtig nok. Okay, så tager vi lige den her ud, og dem her, fordi den her, den er ikke så hurtig. Og så kan vi putte den i. Hvor røg den hen? Hallo? Nå, den ligger der. Jeg har ikke min magnet slået til. Det skulle nok lige tage at gøre, faktisk. Shift ud i luften, den er slået til, og så slå den til. Sådan. Og så putte den der derind, den skal vi ikke bruge lige nu. Den her, den er nemlig lidt hurtigere, så putter vi bare den her ind og sætter start. Der var ikke nogen, okay? Og det er så bare det, jeg gør. Og det går virkelig ikke ret lang tid, så har du rigtig mange ressourcer. Du kan gøre det samme, hvis du sætter den for eksempel til at lede efter diamonds i oververdenen. Så siger du bare, at den skal finde diamonds. Ja, se, nu tog den den forkerte her. Reset, config. Det der overfilter, det er det der. Det deleter vi. Nogle gange så bliver den forvirret. Start. Ja, så den tror stadigvæk, den skal mine over. Det er lidt irriterende. Vi prøver lige igen herover. Config. Ancient debris, okay, start, 23, så fandt den dem. Så det er den rigtige måde, hurtige måde at få en speciel ressource på, hvor du bare kan søge herinde, og så finder den dem til dig. Så den måde, jeg har fået mange, mange hundrede på. Men jeg tror, det var det for i dag. Jeg vil smutte, nu har jeg fået et halvt stykke sæde på. Hvad? Hvem? Hvem skyder? Who shoot? Nej, øle, kom her. Jeg skal smadre dig, til du dør af det. Ja, sådan. Hvor er den så henne? Okay, nu er det så vigtigt at gøre. Jeg skal slukke det her brand. Hvis I forlader den her, så sæt en waystone eller et eller andet. Og så tryk på E. Og så heroppe, der har jeg det, der hedder FTB Chunks. Så kan I zoome ind på jer selv her. Og så kan vi, hvis jeg venstre klikker her, så markerer de her chunks. Og så hvis jeg shift klikker på dem igen, sådan, så bliver de chunkloadet. Jeg kan se, jeg har 25 chunks, jeg må force load, det her. Og du må claim 500, det er, hvis du spiller på en server, det er ikke så vigtigt. Men jeg kan stadigvæk kun claim 25. Så nu er den færdig, så der er ingen grund til at gøre det i det her tilfælde. Men hvis den nu skal stå her i lang tid, så er det godt at gøre det. Og jeg trykker på højreklik for at fjerne det der mark igen. Eller det der chunk loaded. Så jeg tror, det var det. Det var en hurtig måde lige at få 40 engine debris. Det du så gør, det er, at du tager din crusher, smider du det her ind i, og så får vi 3 for hver af dem her. Og dem tager vi så og putter ind i en
Richmond. Den er der. Og I kan godt se, det var en hurtig måde at få... I så, hvor lang tid det her det tog. Det tog ikke ret lang tid, og nu har jeg allerede alt det her ekstra ancient debris og netherite scrap til at lave, ja, netherite ingots. Så det var nok for i dag. Tak fordi du så med. Det her halsklæde her, det ser lidt skægt ud. Ja, ja. Og hvor er mine briller egentlig henne? Nej, jeg tror, jeg kom til at... Hvis du trykker på den der lille knap ud for, så kan du slå dem fra, om folk de skal se dem eller ej. Ja, okay. Det er fint nok. Det var det for i dag. Tak fordi du så med. Torden. Vi ses en gang. Pas på dig selv. Hej hej.